jeg mørkesmørte så lang tid siden vi har filmet en video, at jeg ikke huske, hvordan fuck det er, vi siger. Hvad så? Velkommen til en ny video. I dag der skal vi lave crossbar challenge, og vi har en speciel gæst. Nej, ikke rigtig speciel. Men Vi har en gæst. Og han flød ud over det hele tiden. Så det... Og så laver han også dårlige jokes. Og hvis man ikke kommer crossbaren, så får man røvsbar. Det bliver sjovt. Okay, kom. Vi har 3 forsøg fra startesparkspladsen, eller hvad? David starter. Han lugter. Samtidsmærke. Lugter skænke. Vi har vores lille mini-mandekamera med. Shoutout. Mini-mandekamera. Shoutout til Alexander. Mini-mi. Det er mini-mi. Fandme elendigt til mig. Simon pumper bolde. Okay. Okay. Forsøg. Jo, okay. Det er forsøg, fordi vi lort ikke kan ramme overlæggeren. Taler sandt. Nej, jeg vil bruge din bold, det er meget mindre. Do the drop dance! Okay. Ja! Så skal meget røvsparken på Simon. Og Alexander. Nej, Alexander han er sådan en lille knop, man ikke kan ramme. Okay. No offense. Simon skal røvsparke. Siden Simon ikke ramte overlæggeren, så må vi røvsparke ham. Ja. Jeg starter. Bend it like Beckham. Okay. Så skal Marius ind med Simon. Det er Marius ikke ramme, så skal Marius ind og stå hos Simon. Godt nøjes, okay nu. Det var så det for i dag. Håber I kunne lide videoen. Smid et like, subscribe og crossbar.